Jeg hedder Rikke, og jeg er 21 år gammel, sangskriver, sanger og guitarist. Jeg spiller under navnet R. Nord, som kommer af en roman, jeg læste her i sommer. Min musik det er sådan i spændingsfeltet mellem noget lidt virtuost guitar med en del lyde, og så den klassiske singer-songwriter. Mentalitet. Lidt poppet, tror jeg, det er i sidste ende. Jeg startede allerede som 14-15-årig med at spille i en række bands. Sådan ret rock-inspirerede bands. Og så endte jeg med at spille i et funk-band, funk-jazz-band i flere år. Mens jeg så begyndte at skrive de her sange. Og så endte jeg med at sidde på min lille værelse og skrive de her love songs, som så er blevet til det her singer-songwriter-projekt. Det næste års tid, der håber jeg på at spille rigtig meget. Planen er på et eller andet tidspunkt at kunne leve af det her. Og som et led i det, så søger jeg på konservatoriet nu her på guitar og sang. Og så håber jeg at få lov til at uddanne mig inden for ja, det håndværk, der er at spille musik. Det vil være helt fantastisk. Lydnørde lidt, så går jeg rigtig meget op i min guitarlyd. Jeg tror, det kommer af de her år som lead guitarist i forskellige bands. Jeg går meget op i, at lyden er lige så inderlig som for eksempel tekstuniverset. Og at der er et udtryk i selve guitarerne, der gør, at selv hvis man hører 100 guitarister i træk, at så vil man kunne pege mig ud og sige, det er Rikke, der spiller det der. Så det er sådan målet lidt. Jeg ved ikke, jeg er nok ikke helt dig, men jeg håber, at det bliver sådan en dag. Hvis man efter koncerten i aften tænker, det kunne jeg sagtens godt lide, så synes jeg, at man skal gå ind på Facebook/ Rikke MT, altså Rikke MT, eller søge på r.nor, N-O-O-R, så kan man finde mig derinde. Det vil nok være det mest ja, umiddelbare sted at finde. r.nor, søg på det, så finder du. Jeg har en EP ude, den er et år gammel allerede, og den er, altså man kan godt høre det et år siden, men hvis man sådan vil have en eller anden introduktion til, hvor jeg sådan startede henne, så min EP, Too Many Songs About You, den ligger også på Facebook-siden. Altid velkommen til at lytte. Og man kan endda downloade dem gratis, hvis man har lyst til de 5 sange. Can't, but now I
Tusind tak. Ordentligt hej. Jeg hedder Rikke, og jeg har glædet mig helt vildt meget til at spille her til aften. Mest fordi, jeg synes, der er sket rigtig meget de sidste par dage, og det er også derfor, jeg er rigtig gerne vil være med her, simpelthen for at opdage noget nyt. Den næste og sidste sang er en lidt ældre en, som er sådan en rigtig fortællersang. Det er sådan en masse stemme. Sådan der. Det er en lille historie. En rigtig kærlighedssang, tror jeg. Når den er allersørgeligst. From an old town, she's 19, and the kind of girl you'd like your son to know. She's got the looks and she's got the smile, and she got the license, 'cause her dad doesn't know she smokes. Such a sweet girl, such a sweet life. So sweet she wanted something more. And at the time she got back, I should have known that she was about to close the door. I never did anything but loving you. Anything but loving you, only you. So you broke my heart, knowing that I'm loving you endlessly. Did you really have to break my heart to break it free? And I remember walks in the spring. She spent all her time with me, and how she could run when I joked about pushing her into the sea, and how she could laugh, oh how she could laugh. She was always hit my side. I even looked at her with all my love the second she said goodbye. I never did anything but loving you, anything but loving you, only you. So you broke my heart, knowing that I'm loving you endlessly. Did you really have to break my heart to break it free? And I will never be anything but loving you, anything but loving you, only you. And I find it hard to say anything but loving you is left for me. Did you really have to break my heart to break it free? Tusind tak.